Hvad så? Jeg har lige stået op. Hvad så, alle sammen, og velkommen til en legit flyttevlog. Hvad hedder det? Vi har ikke fået vlogget særlig meget, siden vi begyndte at flytte ind og sådan noget der. Det er også fordi, at vi har haft rigtig travlt. Og i og med, at når jeg skal stå her i underbukser, by the way, ansen.dk, blup blup. Vi har lige haft Black Friday, det er fandme gået vildt, mand. I skal også lige, I får lige lov til at se lidt af værelse og sådan noget der. Det får jeg lige lov til at se senere. Men i hvert fald, når jeg skal bruge begge hænder til at løfte noget, så er det lidt svært at så sådan tage kamera i den ene hånd, når jeg skal bruge begge hænder. Men prøv at se. Vi har fået spisebord smidt op. Jeg vil ikke tage æren for det. Der var nogle flyttemænd, der bårede et rigtig, rigtig tungt bord op. Det er cirka 2,40 i bredden, eller i længden må det være. Og så i dybden er det 1 meter cirka. Og det er en tung bas, at de har fået op her, så kæmpe skud til dem. Det går nok sejt gjort af dem. Men i hvert fald, det er for Ilva, så jeg ved ikke, om vi skal sige reklame eller sådan noget der. Jeg har, det er Ilva Jørgen. De lader god pris til mig, fordi jeg er mig. Så, men i hvert fald, det er et lækkert bord. Jeg tror, det er Timber eller sådan noget der. Kostede fucking de 10 lapper eller sådan noget der, men det er ikke det er det, man betaler også, især når det er jo rigtigt materiale, det er jo massivt det her, det er også forholdsvis tykt, så det tænker jeg, det er en fin pris, det skal gerne holde i mange år, så det er jo ikke fordi, at det formentlig er nogen mega gal pris at give for sådan et massivt bord. Der er også rigtig mange, der det der sildeben der, det var overraskende til at starte med, men jeg synes, det bliver meget, meget pænere. Det skal så ikke stå sådan her sjovt nok, fordi vi bare i gang med lige at lave flytterod. Der begynder sne udenfor, det er lækkert. Men ja, jeg synes, det er meget pænere med det her, fordi sildeben, det er sådan lidt, det er fedt, men jeg føler også lidt, det er en trend, så der går ikke længe før det er, at længe et par år, så bliver man måske træt af at se på det. Jeg føler, det der, det er meget plain, det er meget simpelt, og det bliver man ikke træt af at se på. Gang her, jeg ved også ikke, jeg kan faktisk ikke huske, hvor meget vi har fået vist siden sidst. I kan også lige få lov til at se mit soveværelse. Jeg er i gang med at køre noget vasketøj lige pt, så der er lige en hel masse snavsetøj på gulvet, som jeg vil sortere i, og så vil jeg smide ind i vaskemaskinen en gang. Så her, lige vågnet en gang. Jeg kan lige, men den der fucking flyttemand skulle komme, eller flyttemanden, men leveringsmanden skulle komme klokken mellem 9 og klokken 12, og jeg tænker sådan, okay, de kommer nok ved 10 tid eller sådan der. Og så har jeg ikke rigtig givet at stå op for det, og så, ja, de kom sgu klokken på slaget 12, så det var så sent, som det kunne blive. Men Anisim dybetræk, dem har jeg fået solgt rigtig mange af her op til Black Friday, eller her i Black Friday ugen, som det lige har været, nu hvor jeg optager det her. Så det går rigtig godt med det. I kan også selv få fat i et sæt, hvis I mangler en julegave-idé, eller hvis I ønsker noget julegave. Anisim.dk, der kommer mega mange nye varer blandt andet også. Duffelbag, og så har vi også bælletasken herover. Så er der også kommet kvindeundertøj selvfølgelig også, det er fucking lækkert. Så, men ja, det jeg så har fået lavet inde på mit eget værelse her, det er også walk-in-klosset en gang. Der er blevet smidt gulvtæppe på, ligesom ind i gamerummet. Og hvis I kan se gamerummet, så er der link til kortene heroppe. Hernede, der er blevet smidt sådan en lille guldlæs på, så det lige giver lidt finish. Og så er der selvfølgelig der væg-til-væg gulvtæppe herinde også. Og så har jeg fået sådan et derude på min fars værksted af, som normalt ligger værktøj i, men den har vi så bare brugt til at have trøjer i lige for nu. Og så har jeg stativ engang. Planen er jo lidt, at der skal være stativ der, tænker jeg stativ der, og så måske sådan en høj kommode med sådan nogle slags skuffer der, for jeg synes faktisk, de er rimelig cool, men de er sådan på en måde lidt åbne, men også sådan, jeg tror, det giver meget på pladsen, at man har 2 etager med bøjler, og så mange etager med whatever, man nu skal have der. Og så har jeg så sokker og underbukser over i den her. Så det er utroligt lækkert. Sengen her, den har jeg måske også vist, men den er i hvert fald for Jysk af. Det er en C35, tror jeg, gold. Fucking lækker seng. Jeg har ikke haft en ny seng, siden jeg fucking blev født, og det har jeg ikke engang. Jeg fik en ny børneseng, dengang jeg var 10. Den der er mega høj, end der har været i de helt gamle videoer. Det er den næste nye seng, jeg har fået. Så også en rød cykel har jeg også fået engang, som var ny. Så sådan er, når man bor i en familie med 4 børn, så får man sgu lige lov til at gå lidt i arv. Så jeg havde min søsters gamle seng derhjemme, hvor jeg købte den her nye seng her, den koster cirka 8 lapper eller sådan noget der. Og ikke fortrudt et øjeblik siden. Jeg har også fundet ud af, at IKEA, har jeg også nævnt i en tidligere video, jeg er næsten sikker på. Jeg kan næsten ikke huske, hvad fanden jeg snakker om. Men det var egentlig bare, at man fik 2 underdele. De her 2 kom i hver sin underdele på cirka 90 i bredden. 80 i bredden måske. Og så skruer man bare fødderne på, og så vender man den om med topmadras på. Mega nemt. Der er ikke noget, man skal samle eller noget som helst stort set. Så det er mega luksus. Gamerummet herinde, den har jeg selvfølgelig set, hvad der sker. Men I kan godt lige få en lille hurtig gennemgang. Der er ved at være jul snart, så vi skal op til en julekalender i aften. Der har vi julekalender, og så har vi noget for temashoppen med, og noget for en sponsorpakke der, som jeg skal lave noget reklame for på gamingkanalen. Men ja, det er også blevet rigtig lækkert at have en tv'et at komme op og sådan noget der. Der er så godt nok lige noget problem med troldteksten deroppe, som jeg lige skal have fat i en håndværker omkring. Så det er sådan set lige det eneste, der lige skal fikses. Men ja, juletræ, monsterlogo derovre, det virker med Philips Hue. Mega smart, mega cool. Hvis I gerne vil vide, hvordan man gør det, så er det bare sådan en lille smart plug, man kan købe til blandt andet sådan noget lampeudtag. Du kan egentlig også bruge det til en computer, men det vil jeg gerne befale mig at gøre, fordi det er ikke særlig sundt for computeren. Rummet herinde, det ved I alle om. Hvis I ikke gør, så tjek videoen op i kortene. I hvert fald så går vi herinde i gang. Der er ikke blevet lavet så meget endnu her. Der er den der stumtjælle nede i bunden her, og så skal vi også have fundet en reol til skoene her. Dem skal meget Balder lige ud og fundet en dag, fordi hans værelse det er også. Det er heller ikke helt færdigt nu. Der skal lige være nogle reoler og så videre. Så vi skal have sådan en, du ved, sådan en måtte under, og så sådan en hylde til, man kan stable skoene om.
på hinanden. Så kommer vi ud i køkkenet her. Der mangler stadig en lampe på loftet, men jeg har fået sat sådan en der op. Måske lidt malplaceret, fordi man kunne nok have placeret den her eller noget placeret smart, og det har jeg i hvert fald fået skilt ud af min mor. Men den sidder der nu, og den fungerer fint. Måske ikke lige så godt til pladsen, men vi har rigtig plads inden, så jeg tror ikke, det er noget, bliver noget problem. Jeg har købt nogle lamper her i Hjem & Fix. Gik så fusk. Fordi at jeg skulle have lavet noget spots herinde, så de skal lige sættes op på et eller andet tidspunkt. Det kommer min far hjælpe med forhåbentlig en eller anden dag. Men indtil videre så fungerer det fint nok. Der er jo fint lys om eftermiddagen og så om aftenen. Så tager vi den her ud. Så det er godt nok, og vi har en masse lækre ting her fra noget olivenolie og noget basmatiris og en masse My Protein ting, fordi at vi selvfølgelig har hele skabet fyldt med My Protein. Og så også hernede har vi også bare fucking mange bar og så videre. Så det ligger nok endelig, og så ikke bare skal opbevare alle sine protein ting og så videre på sit værelse, fordi hold kæft, der er for meget lort. Og apropos at have så dumt det der. Vi har sådan 10 af de der clearway der. Så skud til My Protein for at sende i hovedet og røv. Men det kan være, at jeg giver et par kammerater dem med hjem, for jeg kan simpelthen ikke nå at få spist alt. Men ja, det er køkkenet. Vi har også fået købt nogle tallerkener, nogle knive og lidt af hvert. Jeg har lige fundet en gang morgenmad, der er noget pastasalat. Og så har vi noget ting og sager hernede. Jeg vil så sige, Aya, hun caller lige ud i videoen her. Fordi vi har sådan mega smart system her, det skal I lige se. Det er et must have derhjemme. Altså det er sådan, det er noget jeg ønsker mig, for jeg tænker sådan, det er fucking genialt, det skal jeg bare bede om. Skud til her, går det godt. Hvad er det? Sådan den her. Mega smart, fordi så når man har, så har man sådan de her gryder her. Og dermed er der ikke noget håndtag på, så de kan man bare sådan stable den. Tre forskellige størrelser om hinanden. Mega smart. Men så kan man egentlig bare klasse håndtaget på. Og så har du den her. Og så vasker man bare håndtaget og udvær på sig. Og så det er bare fucking af, fordi det gør så meget for pladsen. Men så fordi at det ikke er induktion det her, så havde Aya lige glemt. Og så slukket for koblen, og så var den her smeltet på. Så jeg skulle ud og købe 2 nye håndtag, hvilket var lidt nederen. Men nu har jeg en normal stegepan. Det gik lige fra en fed stegepan til en normal stegepan. Køleskab har vi også fået, fordi det gamle det var gået i stykker åbenbart. For eksempel elektriker, det er kortsluttet hele biksen. Så men prøv at se her, det er jo alt man skal bruge. Der er noget mælk og noget vand. Seriøst, de her karafler her, hvad fanden det hedder, fra IKEA. Fucking genialt, fordi man sørger bare for at drikke noget vand, fordi det var mega nemt. Bare tage sådan en, der er fyldt. Vi skal lige fylde op, kan jeg se. Man tager sådan en fyldt med vand, og så hoppe ind, og når man sidder og gamer, så bare lige køre sådan en krop derned, så har man lige fået et liter vand. Totalt smart, og man lægger slet ikke mærke til det, men man drikker det bare. Så det der med, jeg glemmer at drikke vand, hvis jeg ikke har det på siden af mig, lad os sige sådan. Der er selvfølgelig noget pesto. Den her, det er den mest godede over dem alle. Den skal I have. Hvis I ikke har prøvet den, så prøv den. Den får I sådan noget i Føtex. Har det blank. Noget hvidløg og noget smør og lidt af hvert og noget parmesan og så noget rød chili pasta. Karipasta, fucking lækkert. Heroppe, jeg ved ikke, skal man lave køleskabsreview, det ved jeg ikke. I hvert fald en masse monster, noget skyer og så noget My Protein Shakes, noget pålæg, noget æg. Noget meal prepper i går, noget solvand og så lige en skuffe med grøntsager. Så skal vi lige være mig, der er dum en gang her. Dumme Jax. Han har jo selvfølgelig købt en hel masse is, og der tænker man nok, okay, fryderen Jax. Men så finder man så ud af, at de alle sammen har kaffesmag, og det er jo nærmest fedt. Fryseren her, den er heller ikke særlig bred, fordi skabet står i, det er ikke særlig bredt. Så vi er nødt til at knække meget lange pizzaer, for at det kan være i fryseren. Så vi skal lige finde ud af, om der skal være en kummefryser eller sådan noget ovenpå, for de har også loftrum ovenpå, som jeg slet ikke har vist jer endnu. Men det tænker jeg, I får se i en eller anden mere komplet video, for lige nu er det en kæmpe rod deroppe, så det er ikke særlig spændende. Gangen her, elboks der. Kommer vi ud på badeværelset en gang. Bum bum. Der tænder lyset automatisk, det er fordi jeg smidt en Philips Hue sensor op her. Så der er selvfølgelig Philips Hue i hele biksen. Mit værelse, gang og badeværelse her, der er Philips Hue. Nu har jeg tænkt over, så burde jeg måske købe nogle flere Hue spots til, til køkken og stue. Tænker sådan, det er mere praktisk i gang at have det der. Jeg har også gjort sådan, at min egen Hue inde på værelset, de sådan tænder automatisk, så jeg sådan kan komme op om morgenen. Jeg kan bekræfte, i dag, det virker det ikke. I hvert fald, så herinde, jeg har selv monteret, jeg har også monteret dørstop over det hele. Den her, den er blevet smidt op, sjovt nok i badeværelset. Og den er valgt smidt op deroppe, fordi at hvis det skulle være dernede, så skulle jeg bruge en klinge, og det tør jeg ikke. Så den kommer simpelthen herop og være, og det ser egentlig fint nok ud. Den ligner sådan en krog, man kan hænge ting på. Det kunne man i teorien godt. Så jeg købte sådan her fra IKEA, fordi den krævede heller ikke, at man skulle montere noget over på døren. Så den holder bare i håndklæderne. Ikke spørger, hvorfor der er så mange. Vi har fået tørretumleren op. Jeg har også set i en tidlig video. Kæmpe krop af. Og den er fucking fed. Den kan slås på wifi. Den koster kun lige under 4.000 i Eleganten. Der er sådan noget med, den begyndte at lugte her i går, men det er sådan noget, det lugter lidt afløb, men det tror jeg så lidt, det bare var et eller andet med, at når den tørrer, så lugter det sådan lidt sjovt. Så. Men den er fucking cool. Den kan 6 kilo tørretumle og 9 kilo vask. Det er rigtig mange kilo tøj. Så den var også 100 mega nem at betjene, og det er mega lækker, fordi den plinger lige, når den er færdig. Man kan også slå den til en app, så man får notifikationer, når den er færdig. Og jeg synes bare, det er bare, altså, jeg fik i hvert fald vide mine forældre, fordi jeg rodede fuck meget derhjemme. Sådan, det bliver svært den dag, du flytter hjemmefra, med lidt lille køkken ud af, og sådan noget der. Men altså, det er fucking let som en leg, når man har sådan en tørretumler 2-in-1 her, fordi den er bare cool. Især når man skal have, for eksempel, nu skulle jeg have nyt sengetøj på i går, så tager jeg lige 3-4 timer ind, jeg går i seng, smider det gamle sengetøj ind, smider det på vask og tørre, bum, så er det klar 3 timer efter. Mega lækkert. Spejlet her,
på Bauhaus-sagen. Der har vi også lige fået, fået nogle hylder ind. Så det er, det er også cool. Og hernede, der er også lidt værd af private stuff and shit. Skålspand. Vi har ikke lige fået taget toilethold op, fordi jeg synes ikke rigtigt, at vi bor i det her. Jeg ved sgu ikke helt, hvor vi har den nu. Så lige indtil lige pt, der har vi den bare til at stå ved siden af skraldespanden. Så det er fint nok. Bruseren her. Brusekabine. Mega lækkert. Fucking lækkert bad i regnskoven her, det kan jeg godt fortælle jer. Det er fandme undervurderet. Kæmpe, kæmpe lækker badeværelse. Og det er Vejgaard Murforretning, der har stået for hele det projekt her med fliser og brusekabine og sådan der. Så hvis der er nogle nordjyder, der mangler noget god og lækker service, fordi de var fandme søde, da de har kæft, men det er fandme, jeg har haft mange håndværkere at gøre med under hele den lejlighed. Her, men de var fandme, de var søde, og der var en flink gut, der hed Mads derinde, som bare ringede mig op og sagde, nu er vi færdige med det her, og nu skal der ske det her, og jeg var sådan lidt, nå, jamen, rart at vide, ikke fordi jeg har spurgt om det, men det er sådan, du ved, det er bare meget rart, man lige sådan bliver fulgt op på som kunde, især når det er sådan et 200.000 kroners badeværelse der. Jeg vil også rigtig gerne lave en video om, hvor meget lejligheden har kostet at lave, og de indlytte ting og lån og så videre, total Daniels penge, aktie, tips-agtigt, så hvis I godt kunne tænke jer at se en video omkring det, hele økonomien omkring her lejlighed, hvad jeg giver per måned, hvad der er udgifter og så videre. Skriv en kommentar med det, for så vil jeg rigtig gerne lave en video, hvor jeg breaker nogle af de mest simple ting ned. Og så kan folk lige få noget indblik i det. Det skal nok lige siges, at jeg har givet rigtig meget for renovering her, fordi at corona gør det alle. Så gerne vil have renoveret ting, og så kommer håndværkerpriserne også bare op. Sammen med materialepriserne. De skal ikke blive billigere at renovere, lad os sige det sammen. Det sidste, vi nok mangler at gå igennem, det er Balders værelse, men det er jo Balders, så det må han ligesom selv vurdere, om det er noget, der skal med eller ej. Så derude, der har vi terrassen. Der er heller ikke sket så meget, men ja. Det var egentlig en lille lejlighedsupdate her engang fra La Casa de Jax. Der mangler selvfølgelig en hel masse indretning og ting og sager og så videre, men det tænker jeg, det er noget, man kan vise en anden video, hvor jeg også ude at handle i IKEA forhåbentlig. Nu var jeg lidt dårlig til at filme i den anden IKEA-vlog, hvor det var, jeg var ude og vise, hvad jeg købte og sådan noget der, men igen, når man er alene ude, og man skal bære 20 forskellige ting og så videre, så er det bare svært lige at få husket at få vlogget og så videre. Så der er også mange, der skrev i videoen, at den var lidt ustruktureret videoen, og det er jeg også mega enig med, men det er bare fordi, at de her flyttevlogs her, de er sgu lidt svære, hvis man er lidt alene om at flytte. Det er ikke fordi mine forældre gider og så videre, men det er fordi, jeg lidt flytter i etapper og lige tager det, jeg lige synes, der lige er værd at tage. Det er ikke fordi, jeg pakker alt i papkasser. Flyttet 20 papkasser, og så er det ligesom det, der er flyttet. Der har jo været kæmpe tv, og der har været kæmpe setup og så videre. Så det har været lidt, en lidt mere unusual flytning end så mange andre, tror jeg. Men ja, jeg vil gerne starte, fordi I så med i videoen. Husk nu at tjekke andesim.dk ud. Der er helt vildt meget nyt, lækkert merch. Skal vi lige tjekke en gang, hvad der lige er engang. Det er gået over alle forventninger. Der er solgt for så meget under Black Friday. I fatter det slet ikke. I kan se her, der er kommet kvindeundertøj, så hvis I mangler en god gaveidé til kæresten, eller I selv mangler noget, så giv den gas. Billedtask, håndklæde, duffelbag, sengetøj, stilsøgsmusmutter. Jeg bruger selv den lille her, eller den der hedder large, hvis der er I undrer over det. Og så er der også skoletask og så videre. Perfekt gaveidé, hvis man mangler noget til adventsgaven eller under juletræet og så videre. I hvert fald tager vi det så med i videoen, og nu er jeg her på bad, og lige får det lidt op en gang, fordi stuen der ligner pisselig nu, der skal lige ryddes op med alt det pap der. Og så ses vi i næste video. Vi ses.